Dette er den syvende og sidste af de syv film, vi har lavet om det, der skete den i september 2001. Hvad skete der med de fire fly, som var involveret? Det var Flight 11, Flight 175 og Flight 77 og Flight 93. Henholdsvis to, der fløj ind i tårnene, og en, der fløj ind i Pentagon, og en, der skulle have været ind i Det Hvide Hus. Hvad skete der med disse fire fly, og hvad skete der med passagererne? Ja, der har været mange teorier om, hvad der skete. Men lad os en gang prøve at kigge på fakta, på kendsgerningerne. Sandhedens stemme forkynder de sandheder, der er behov for. Og det gør den også angående den 11. september 2001. Sandhedens stemme er en del af Bibelskolen, der er med over 5.000 hjemmesider, studier, emner, test din bibelvin og meget andet, er et af de største kristne danske steder på nettet. Vi ser først på Pentagon. Pentagon er et af verdens mest sikre steder. Her rundt omkring Pentagon, her er en ring af missiler, som står i underjordiske bunkers, som er styret af computere, som sørger for, at hvis der kommer et fly inden for 100 km fra Pentagon, så vil det fly omgående blive advaret imod at fortsætte sin kurs mod Pentagon. Og hvis den fortsætter sin kurs mod Pentagon, så vil den blive skudt ned. Ikke bare den computertekniske kontrol, så er der også bemandede kontrolrummer på Pentagon, som har øje med hele luftrummet uden om Pentagon, for at se, hvis der er nogle fly, der nærmer sig. Der er som sagt missiler klar til affyring mod de fly, uanset om det er private, militær eller passagerfly, der nærmer sig Pentagon. Der er også ca. 120 km fra Pentagon, er der en militær luftbase, hvor at der er på kontroltårnet, der er hele tiden bemandet, hvor der er folk, der også holder øje med luftrummet over Pentagon. Og derfor så kan man være helt sikker på, at det er umuligt for noget som helst fly at komme til Pentagon uden at blive opdaget. Der står på den militære luftbase, der står jagerfly fuldt optanket og med missiler op under vingerne, som er klar til med få minutters varsel og går på med stor hastighed. Her har vi Pentagon, og her ser vi, hvor at flyet det siges at være ramt. Så er det bare underligt, hvordan kan det være, at disse lygtepæle, de lysmaster her, hvorfor er de så stadigvæk i fuldt størrelse? Hvorfor er de ikke væltet? Her er en her, den er godt nok væltet, ja, men det ser ud til, at den er simpelthen væltet ved, at den er blevet knækket over ved roden. Her er en indflyvningsplan, hvor at flyet det skulle være fløjen for at komme ind til Pentagon. Vi kan se, at den skal flyve over en meget stærk befærdet vej, og det skulle være mærkeligt, hvis ikke der havde været mindst en eller flere af de biler, der kørte på den motorvej der, som havde set det Boeing-fly komme ind over, hvis der havde været et fly. En anden ting er, at denne Boeing-fly, hvis der havde været et sådan fly, havde skulle foretage en meget, meget skarp drejning. Og selv erfarne piloter, de siger, at det er en drejning, som de normalt ikke vil foretage, fordi der er for stor fare for, at flyet det så styrter ned. Boeing-flys næse er heller ikke beregnet til at gå igennem en tyk betonmur. Det skal der helt andre flytyper til. Her kan I se hullet i muren. Og man kan godt sige sig selv med det samme, at her kunne et Boeing-fly slet ikke komme igennem. Måske kunne næsen, hvis det var, at det havde været en næse af stål eller af lignende, kunne have brudt hul igen. Eller hvis det havde været armeret med missiler eller lignende.
men det var det jo ikke. Her kan du se muren omkring Pentagon. Det er en meget kraftig mur, 24 tommer i tykkelse, og armeret med både jernbeton her foruden, og længere inde, så har man forskellige andre former for armering. Så det er en virkelig solid mur omkring. Boeing har lavet en tegning over, hvad der vil ske, hvis et Boeing-fly det ramte denne mur. Så vil den brække her lige foran vingerne. Og det vil sige, at de to vinger med benzin, flybrændstof ombord, de vil slet ikke komme i nærheden af Pentagon. Og næsen, den vil slet ikke kunne gå igen denne kraftige mur. Prøv en gang at se her. Her har vi kort tid efter, at der er sket et eller andet med muren der, og der stadigvæk er brand. Prøv at lægge mærke til, at der ikke er en eneste flyrest. Der er ingen ting fra noget fly, som kunne tyde på, at der havde været et fly, der var fløjet ind i Pentagon. Her har vi godt nok en flyrest, men det er ikke fra et Boeing-fly, og det var en journalist, han har indrømmet det bagefter, at han ville gerne have et meget godt billede, og derfor kørte han på et nærliggende flykirkegård og fandt sådan en stump, og som han lagde på græsset foran Pentagon, og så tog han et billede af det, men alle er enige om, at det ikke er fra et Boeing-fly. Hvad fløj så ind i Pentagon? Ja, det er der altså meget stor chance for, at det var et missil, som er specielt beregnet til og kan klare at komme igennem en sådan kraftig mur. Lad os se en gang lidt nærmere på Flight 93. Flight 93, det er den, hvor man siger, at der var passagererne ombord, at de gjorde oprør og overmandede de terrorister, som man sagde, at der var fløj denne maskine. Der blev også sagt, at de ringede i deres mobiltelefoner til familie og venner. Det viser sig, at det var umuligt, at man kan ikke ringe fra fly til mobiltelefoner på jorden eller til fastnet samtaler. Ikke? Hvad skete der så med de fire fly? Hvad skete der med Flight 93? Ja, vi har en landingsbane her i Oklahoma. Det er ikke en befærdet en. Det er sådan en, der ligger nærmest øde hen og ikke bliver brugt mere. Men den blev altså brugt den 11. september, hvor alle fire fly de blev dirigeret hen. De to, der fløj imod tårnen, det har jeg fortalt på et tidligere video, der blev jo skiftet plads med dem, således at de to fly, der ramte tårnen, det var tomme fly, det var fjernstyrede fly, som ikke havde nogen passagerer eller noget bagage ombord. De fly, der var med passagererne, de fløj til denne lufthavn i Oklahoma. Da at disse fire fly var ankommet til lufthavnen, så blev alle passagererne overført til Flight 93. Og de tre andre fly, de blev fløjet ud over havet, og hvor de blev sprunget i luften og styrtet ned i havet. Og på den måde så var alle sporene fra dem slettet. Flight 3 ikke, men det fløj derind over og gik op i stor højde, hvor at der skete en fjernudløsning af giftgas, således at alle passagererne ombord og hvad hedder det, personalet, piloterne, de blev dræbt, og flyet det styrtede så selvfølgelig ned, og det skete der over Pennsylvania. Alle passagererne blev dræbt. Dette er ikke en film eller et studie eller en grundig gennemgang af det emne her. Det er kun en overfladisk gennemgang af det. Jeg håber, at det har været en appetitvækker, som har givet dig lyst til under Guds ledelse at studere dette emne nærmere for at se det virkelige årsag. Prøv en gang at sammenligne med, hvad der står i Bibelen om disse ting. Så vil du blive meget forbavset over, hvor godt det passer sammen.